Prøv lige at se det her vildt charmerende hus, der ligger midt i Strandby på Skolevej 5. Og ikke mindst den her præsentable indkørsel, du kommer til, hvor der er en stor garage med to porte. Prøv at komme ind for at se nærmere. Velkommen indenfor. Huset har en rigtig god planløsning. Vi står her i entréen, som ligger i åben forbindelse med bryggerset. Her fra entréen, der er ligeledes adgang til badeværelse, hvor der inde er integreret sauna. Prøv at komme med videre rundt her. For den her holdlignende fordelingsgang, der er et stort soveværelse, hvor der er rigtig godt skabsplads, og så er der adgang op til husets første sal. En rigtig hyggelig stue med pænt trægulv, der er brændeovn, og der er forholdsvis nye vinduer, som passer rigtig godt til husets stil. Og ligeledes rigtig fint køkken med kogø og nogle elementer i tidsløs design. Og her i forbindelse med køkkenet, der er rigtig godt alrum, hvor der er plads til, at man kan mødes omkring bordet. Til husets stueplan hører den her super fine gildesal, hvor man virkelig kan banke en fest op. Alternativt kunne man jo forestille sig, at det kunne anvendes som en teenageafdeling, hvor der blandt andet er stort gennemgangsværelse op til bryggerset, så man har mulighed for sin egen indgang. Her på husets første sal er der endnu et badeværelse, og der er en rigtig fin størrelse med gulvvarme. Herover så er der tre børneværelser, hvor de to af dem her, det er med fransk altan. Til huset hører der også nogle rigtig gode udenomsarealer med blandt andet flere terrasser. Du bør ikke snyde dig selv for at kunne opleve det her fantastiske hus, som ligger i hjertet af Strandby. Kontakt mig for en fremvisning 98 42 67 00.